Velkommen til kampen mod Lyngby. Hvordan er det med frivillig? Det er fedt. Fedt sammenhold og god stemning, og jeg synes, der er god kontakt med alle de her glade fodboldfans, der kommer. Jeg kan godt lide at stå herovre. Der er i hvert fald god og hyggelig stemning. AGF-kampen, det var kraftigt endnu flot hele vejen rundt. Endnu en gang stor tak til alle jer, der var med til det. Det var næsten 10.000 igennem med minimum af problemer. Det var så dejligt. Så det kan vi også godt klare. Det er ingen problem. Thank you.